Jeg vil gerne fortælle jer lidt om vores Repair Cream. Mit navn er Nanna Rytter Nielsen. Jeg er iværksætter og stifter af ShaveSafe. Jeg har udviklet de her Repair Creams en til mænd, som man bruger i ansigtet, der indeholder mentol og som køler huden, og en til kvinder, der indeholder kamille, som beroliger huden ekstra meget i bikinilinjen. Grunden til, at jeg har lavet de her 2 produkter, er, at når du bruger vores patenterede og rigtig gode ShaveSafe produkter, så skyller du produktet af. Det betyder også, at din hud i løbet af dagen genererer flere af de her stafylokokkabakterier, som er årsag til problemerne. Når du bruger cremerne, så er de antibakterielle, og de sidder på hele dagen. Det betyder, at du nedholder den her bakterie, og dermed får en helt perfekt barbering, eller epilering, eller voksning, uden gener. Jeg kan altid derfor anbefale, at I også bruger cremerne.